God aften alle sammen. I aften er en meget, meget særlig begivenhed for vores band. Fordi af festivaler ikke nok med, at det første gang vi spiller i Aarhus i alt for lang tid. Og ikke nok med, at vi lige er blevet færdige med vores nye blade, når de bliver bare indspillet. Men allermest fordi i aften har vi en stor glæde af at invitere en gammel ven til på scenen, som ikke har været sådan i alt for lang tid. Det er vores gamle bassist, Jon Rødvig, og det er